Og jeg har mikrofonen. Hej og var, og tak, fordi vi alle mødte op. Det er enormt dejligt for os på den her afslutningsaften, for indtil videre, at I kom så mange. Det er vi rigtig glade ved. Det føles jo fantastisk for os. Her har vi bestyrelsen, som I lige så på disse uforglemmelige billeder, vil jeg forstå. Peter Ingemann. Han er vores pengemand. Og vores gode ånd over det hele. Helle Fastrup, generalsekretær. Og Kent Enke. Og kæreste kæreste. Martin Blom, vores pressechef og mister. Og Finn Fergus Hansen, vores scenemester. Det gør jo formandens arbejde nemt, at man altid kan sige, hvem der er, der skal gøre det, i stedet for en selv. Ja. Og, men jeg var heller ikke færdig. Ja. Herude bag, af en eller anden grund kunne jeg ikke se ham. Per Aveltrup, biomester. Og blandt andet en grundsten i det her, vi lader sig gøre. Det er fantastisk. Nu skal vi til selve prisoverrækkelsen, som starter med, undskyld min stemme. Den starter med, at jeg overrækker mikrofonen til Peter Ingemann. Tak skal du have. Og så vil vi godt bede Mikkel om at komme herind. For nu skal I bare det. Nu er det sådan, at man uddeler en pris, og det gør vi jo her i Kent Gudmands Mindefond, så har vi også en begrundelse. Og den har jeg mulighed for at indvie jer alle sammen lige her. Nu skal I bare høre. Kent Gudmandprisen handler især om tre ting. Personlighed, musikalsk håndværk og integritet. Ved du hvad? De tre ting, dem opfylder du 100%. Mikkel, du har en spændvis, som få andre. Aften her fortæller tydeligt, hvad du kan, og hvilke musikalske retninger, du kaster dig ud i. Du søger konstant ud over grænserne, ud over rammerne, uanset om genren hedder rock, jazz, world eller noget helt andet. Du har sat dit personlige aftryk på dansk musik i årtier, fra dine helt tidlige år i starten af 70'erne med Riel Mikkelborgs V8, til Pukki Jammers og nogle år senere med Sneakers og op til i dag med alle de sammenhæng, du deltager i. Du har altid prioriteret at møde med andre gode musikere højt og søgt derhen, hvor det hele tiden, at du hele tiden kan lære noget nyt. Ikke noget med at stå stille, men derimod søge ind i sammenhænge, hvor man presser det ypperste ud af hinanden. Det kommer der musik ud af. Og musik er der fineste kaliber, det er, hvad du skaber, Mikkel. Det er derfor, du står der. Søgende musik og kunstner, en fantastisk sideman, kapelmester, komponist, producer og meget andet, og først og fremmest er du Danmarks bedste guitarist. Så ja. Yay! Du er en kæmpe inspiration for dine kollegaer og for alle unge musikere, der for længst har opdaget, at her er der en musiker, der har forstået musikkens inderste væsen, og som kan formidle musikkens rigdom. Altså alt det der med overskridelse af grænser, hvad ved jeg? Jeg ved bare, at min personlige oplevelse er, at når det virkelig kører for Mikkel, og man er helt op i det tynde luftlag, og vi svæver, og vi flyver, så tænker man, ja, yeah, nu er den der. Slam, så har du kunnet hjælpe mig til et overdrive, så kommer den endnu højere. Så kære Mikkel, det er en stor ære og glæde for bestyrelsen i Kent Gudmands Mindefond, der overrækker Kent Gudmand-prisen 2012. Glasmodeller gennem Gudmands rummesæt, udført af glaskunstneren Hans Nordlund. Og så har I hørt. Der kommer også en tjek. Værsgo, der har du en tjek. Og så kan jeg se, at Per han har en buket blomster med til dig. Ja, ja, ja. Og ser du der? Du får også et billede. Det er Mr. Angel, fotografen, der har lavet det til dig.
Så mine damer og herrer, et stort tillykke til årets modtager af Kenneth Guldman-prisen 2012, Mikkel Dorsey! Tak til bestyrelsen for at give mig den her pris. Jeg er meget dybt bæret og meget stolt over at få den her pris. Og jeg er jo sådan en, der ikke har fået nogen uddannelse. Jeg har jo uddannet noget som helst. Men til gengæld, det her er musikernes pris. Og det gør jeg ekstra stolt af at få den. Og alle de musikere, jeg spillede med helt tilbage, fra jeg var helt ung, har lært mig faktisk alt det, som jeg kan. Det har jeg lært af dem, jeg har spillet med. Og min største inspiration har været af de musikere, jeg har spillet med, og selvfølgelig også lidt fra nogle stjerner fra udlandet. Men altså, jeg vil sige, det er sgu mest fra alle de fantastiske danske musikere, jeg har spillet med igennem de sidste, 40 eller andet. Og det vil jeg gerne sige tak fra det eneste med hjertet til alle de musikere. Det er fantastisk. Tak for den fantastiske inspiration, og for at I spiller så fedt og kunne havde haft lov til at spille med jer. Og alle dem, der var her i aften og kom og spillede til min store glæde. Og alle dem, jeg også har spillet med, som ikke har spillet i aften. Tusind tak til jer. Lad os give dem en kæmpe hånd. Tusind tak. Og jeg skal også lige sige tak til jer, selvfølgelig. Jeg har også i aften. Og jeg vil love mig for dig, Ina, der elsker dig, tak for at være her med dig. Tusind tak for at være her med dig. Så normalt, i alle de år, vi har haft Kenneth Guldmans mindepris her, har vi så skulle videre med anden sæt. Men i år er det noget specielt, og det skal I høre om nu. Om et øjeblik. Fordi, jeg kan fortælle jer, at Kenneth Guldmans mindefond har eksisteret i 10 år. Vi har hvert år uddelt en pris til markant dansk musiker. Det har været 10 fantastiske år med en uforglemmelige prisfester, takket være en stor opbakning fra alle de musikere, der gennem årene har været med til at hylde deres kollegaer som prismodtagere. Og takket være Amager Bio, og takket være støtte udefra, og ikke mindst, takket være publikum. Det publikum, som har kommet hver eneste år. Tak skal I have, fordi I skaber en situation, vi skal have brug for her, når vi laver festen. Men i aften vil vi godt fejre de 10 år, vi har givet stafetten videre. Og det er altså det, I skal til at opleve nu. Kenneth Guldmans Mindefond blev sat i verden for at hylde nogle af de betydeligste musikere, der i kraft af engagement, personlighed og kunstnerisk power bringer musikken videre. Og det vil sige folk, der kan og vil noget med musikken, folk, der evner at sætte sig selv på spil, folk, der kan løfte et band op og skabe mere end summen af bandmedlemmerne, folk, der helt naturligt byder ind og skaber ny kunst, folk, der overgiver sig fuldt og helt og kærligt til musikken, hvor vi henne. Om lidt, så skal vi opleve The William Blakes, mine damer og herrer. Vi vil godt i år give en særlig fremtidspris til et band, der tegner en ny generation, og som i den grad lever op til de musikalske dyder, fondens formål bygger på. Et band, der vil sprudle af spilløst, og som giver fanden i vold i konventationerne. Så kære William Blakes, nu har vi jo ham. Det er en stor ære og glæde for bestyrelsen i Kenneth Guldmans Mindefond, at overrække jer den særlige Kenneth Guldman Fremtidsprisen 2012. Prisen består af en statuette, og det er stadig en glasmodel af Kenneth Guldmans trommesæt, udført af glaskunstner Hans Nordlund, samt en tjek, der kommer her. Hvem tager den? Værsgo. Så mine damer og herrer, årets modtager Kenneth Guldmans Fremtidspris 2012, The William Blakes!
kommer blomster. Tak. Ja, for det første, så tror jeg gerne, vi vil have lov til, men ikke bare på vegne af os, på vegne af alle dem, der står her, og alle dem, der har været til koncerterne, og give en stor tak til Kent Gudmand, Mindefonden, og til denne her fantastiske aften. Det har været en stor oplevelse bare at få lov til at stå derovre og kigge på. Jeg kan slet ikke forstå, hvor fedt I må have haft det. Så jeg synes lige, vi skal give de her mennesker en hånd, fordi det er simpelthen... Hele ideen med at give priser på den her måde til musikerne, det kan vi kun altså, tage hatten af for. Det er der virkelig, virkelig plads til og brug for. Så tak for det. Udover det, så ved jeg slet ikke, hvad vi skal sige, fordi at... Ved du hvad? Hvad med at sige mere? Men det er, hvor snakken holder op. Der begynder musikken. Lad os høre det ude i omkring.